Den øvelse, der kommer her, handler om knæets evne til at gå fra side til side. Altså, at underbenet kan flytte sig sidelæns på dit lårben. Det vi leder efter, det er igen en behagelig situation. Hvad for en vej vil det helst? Vil det helst ud af, eller vil det helst indad? Og husk på, aldrig pres det ind i smerte. Og lad os se, hvordan øvelsen ser ud. Så øvelsen ser ud på følgende måde. Du skal tjekke muligheden for, at dit underben kan gå den her vej, eller gå den her vej. Det vil sige gå ud af, eller gå indad i forhold til dit lårben. Så det du gør, det er, at du lægger et pres lægger din hånd her på ydersiden af dit lårben. Så lægger du den anden hånd på indersiden af dit underben, og så presser du de to imod hinanden. Det vil sige et lille pres i hver sin retning. Knæet kan ikke flytte sig ret meget i den retning, men hvis man kigger godt efter, så kan man se, at der er en lille forskydning. God idé er at sidde godt afslappet ude på kanten af en sofa eller en stol, og så laver du presset først den ene vej, tjekker efter, hvis du lægger hånden på indersiden af låret og på ydersiden af underbenet, og igen presser hver sin vej. Der, hvad for en føles mest komfortabel. For mig var det helt klart den her vej, der føltes rarest, og det var der var mest bevægelighed, altså at presse fra indersiden af underbenet og fra ydersiden af lårbenet. Presser du mod hinanden, holder det i 30-60 sekunder, eller til kroppen giver det her signal om, at nu er det fint, enten i form af et gab, eller suk, eller vejrtrækningen ændrer sig, eller at knæet giver sig lidt mere. Husk stadigvæk på, at det er vigtigt, når du laver dit pres, at det føles komfortabelt, det skal føles rart. Der skal ikke være noget, der gør ondt. For lige så snart vi gør kroppen ondt, så vil den strikke imod og arbejde imod os, i stedet for at arbejde med os. God fornøjelse med øvelsen.